Der er mange måder at være en god mentor på, og tilgangen afhænger både af mentors personlighed og af de konkrete behov hos mentee. Men der er også nogle generelle metoder og tilgange, som mange mentorer har gode erfaringer med. Som kontaktperson, der var det jo at få ham til at komme ind og få en dagligdag i et marked, for eksempel her. Og han ville nok godt have været i slagteren til at starte med. Men det mente vi, at der ville omgangstonen og, stress have været for meget for ham. Så jeg tror, det skal være en langsom proces, der kommer i gang der. Det skal være en proces, hvor man tager et skridt den ene dag. Næste dag tager man et større skridt. Begynder at lægge lidt ansvar over. Begynder at lave lidt, kan du sørge for det? Og så måske uden at han ser det, tjekke efter og sige, har han også lavet det? Det er små skridt, og når det så lykkes, så roser man. Jamen, altså, når man som mentor skal modtage en ny mentee, der er det jo helt klart, at man kigger på, hvilke kompetencer kommer vedkommende med jo. Klart nok. Er der noget, som der er grobund for, kan jeg arbejde videre med? Og det er der jo altid. Der er jo altid nogle kompetencer, som man kan arbejde med. Men det vigtigste, og det er jo det, som vi har brugt både over for Kirsten, men også over for alle de andre, som kommer som mentee hos os, det er, at man får sat nogle mål for, hvad er det, vi så skal nå. Men altså, det man kan gøre for at holde motivationen op hos mentees, det er jo helt klart, at man sætter nogle mål, som er opnåelige. Og fordi de har jo, når de kommer, typisk et utroligt lavt selvværd. Jeg oplever nogle gange, at man er pakket ind i vat, når man er i systemet. Hvor jeg siger, nej, det skal de ikke være. De skal prøve ud og være en del af den dagligdag, som vi andre bevæger sig i. Der vil sige, der er jo succes, og der er så også fiaskoer. Og der er nogle ting, der går mindre godt, og det skal man lære at forholde sig til. Og det er så min indgang til det, også med Kim. Det er, at han skal skubbes en gang, men han skal provokeres lidt. Og det gør vi så. Og det lykkes. Men der skal altså være plads til, at ting godt kan sprutte. Der kan også være ting i dagen, der gør, at i dag var mere træls end den i går. Og det skal der være plads til. Og det er der. De redskaber og tilgang, jeg kan anbefale, man bruger, når man skal være mentor, det er primært at bruge sig selv. At bruge sin egen personlighed. På den måde, at man skaber man sådan set er rollemodel for mentee. Altså den måde, man går ind og siger goddag på, for eksempel giver et håndtryk, der er rimeligt, og holder øjenkontakt. Og hvis mentee slipper øjenkontakten, så holder man den bare til mentee holder øjenkontakten igen. Simpelthen på den måde er rollemodel for mentee med hensyn til, hvordan man går til hinanden. Og så bruger de gode erfaringer, man har selv for, hvordan lykkes ting for mig. Det er tit det allerbedste at give en mentee, det er, at man kan se, det lykkedes jo for hende, og det er gået hende godt. Allerede der har man sådan, har man været et godt forbillede, og det er det, mentee har allermest brug for. For mentee har ikke brug for en masse teorier og viden om en masse ting. Mentee har brug for et menneske, der står her og er for mig og er til rådighed.